Så uploader de fire videoer. Det er ikke fordi jeg ikke vil snakke, men det er simpelthen fordi jeg skal sidde og klikke så meget og så. Der er så de to danske, to engelske, min mor kunne madskole og min aftensmad. Og så en engelsk jeg spiser, og en også lækker. Det der Ryanair video ligger der. Kameraet opladet, det er også blevet mørkt. Så lad os lukke. Lad os lukke og slukke. Så kun kan lave en video, der hedder god lørdag aften, men det gør vi så ikke. Nu så bliver det endnu mere. Lad os bare lukke. Så er det altså heller ikke lørdag, det er fredag aften. Så man kan godt lave en video på fredag aften, men ikke nu. Jeg laver det her, lad os bare putte varme på. Skal jeg ikke uploade det her video her, skal først uploades. Når det her kamera tør for strøm. Lad os bare putte varme på os og få vasket op, ja. Og der er sådan et halvt glas chili con carne til morgen. Kåber bare ris og laver det samme. Karrieris med tomate på. Det er så varme på, det er den, der giver allermest varme i lejlighed, den her. Sådan der. Så er klokken 20:15 snart. Jeg vil lige begynde at uploade den der nu. Så der sker ikke så meget der, fordi og nu skal faktisk vi er på vej op ad det græske øhav, så det går sådan rimelig hurtigt, hvis man er sådan en airliner. Så om 10 minutter eller sådan noget, er vi oppe ad det græske øhav, 10-15 minutter. Så man kan nemlig ikke se noget der, så. Så lad os bare holde den der. Og det er så Rodos derop. Kreta og sådan noget. Stop. Så jeg bliver nødt til at gå i gang og uploade det der. Jeg vil lige finde ud af hvor mange videoer der er på.
så er kontoskortet ved at blive tømt. Så jeg kan næsten ikke følge med det. Så vi tømmer kontoskortet fra det der kamera nu, som lader op. Fordi når det her kamera er tomt for strøm, så skal vi videre på det der kamera. Mens vi uploader det her video. Mens det der video uploader, så kan man lige holde den kørende. Men man bliver nødt til at følge med. Så er det så hele dagen, og så skal jeg så også have noget at spise og sådan noget. Men vi er ved at være oppe i det græske øhav der. Men der er ikke sådan så meget at kigge på. Så det er mere sådan en virtuel rejse oven i ens hoved også. Der er det der lille landkort. Den er til højre, det er så Rhodos, tror jeg. Man kan ikke se det, så Rhodos ind til højre der, tror jeg. Og Kreta er dernede af. Så man kan altså ikke rigtig se noget, så jeg kan bedst lige nogle gange bare flusen der. Og så der er ikke sådan rigtig noget at se. Så du så Kreta der. Det er måske altså lige voldsomt at zoome ud, så, men så kan man mere sådan, altså går alligevel altså 10 minutter, en flyver 80 km, flyver 800 km i timen jo. Ground speed er 750, det vil sige 10 minutter, 75 km, 20 minutter og halvanden km, halvanden 100, det er alligevel sådan 20 minutter, altså 2000 der. Så vi er bare på vej over det græske øhav der. Så jeg skal lige gøre det andet færdigt. Den er 10 minutter 9, jeg skulle få set. Så se det, se tæppevis. Så det får vi så ikke gjort, det er også lige meget det sjovere det her. Så jeg skal lige gøre det færdigt her.